Hvad så det alle sammen? Velkommen tilbage til noget mere FIFA og vores Brøndby-karriere. I dag skal vi starte ud med en kamp på udebane mod AaB, og AaB ligger altså helt oppe i den sjove ende af ligaen. Så jeg håber lidt, vi kan få et godt resultat imod dem. Nu må vi se, hvordan det kommer til at gå. Vi spiller selvfølgelig med vores nye spillere i start. Opstillingen Arp, som fik en rigtig fin debut i sidste afsnit med et hat-trick. Selvfølgelig super lækkert at se. Så gælder kampen mod AaB. Men vi er selvfølgelig også godt klar over, at det bliver et svært opgør. Lad os tage et kig på deres opstilling. De har altså nogle udmærkede spillere. Patrick Olsen, tidligere Brøndby-spiller. Så har de Shoa Sokora, tidligere Nordsjælland og FC København-spiller. Og Aston Villa-spiller. Og så har de vist Jakob Rinde i mål. Heller ikke en dårlig startelver. Men jeg håber selvfølgelig, at til trods for, at de har et stærkt hold, at vi kan vinde. Vi spiller med samme opstilling som i vores seneste opgør mod OB i sidste afsnit. Og jeg håber selvfølgelig på at se Arp score nogle flere mål. Men jeg er i hvert fald fint tilfreds med de handler, vi har fået gjort. Og vores nuværende startelver. Hedlund prøver at finde Arp, som får et hovedstød afsted med en nem redning for Rinde i målet. Rigtig meget plads. Og have fin redning af Sviler i målet. Jeg må indrømme, jeg er ikke helt overbevist omkring Tavares endnu. Men han har selvfølgelig lidt plads til at vise, hvad han kan. Rigtig fin forsøg, men også super vigtig redning fra Okora på stregen. En skam, at den ikke gik ind. Hvis hovedstød bare havde haft en lille smule mere fart på, så tror jeg, at den nok skulle være gået ind. Alt for meget plads til AaB nu. Godt kommet i vejen af Gammelby. Fint spillet. Arp. Okora kommer igen i vejen. Solid forsvarsspiller, det må jeg medgive. Ham kunne jeg altså også godt tænke mig måske at kigge på i næste sæson eller sådan noget. Jeg kan virkelig godt lide Okora. Tavares kommer fint ind i feltet. Får sendt et skud afsted. Blokeret. Sabi, det var ikke en god afslutning. Fin mulighed ellers. Finder Hedlund. Som sætter den ind til 1-0 efter 38 minutter spil. Super vigtigt. Dejlig scoring. Og selvfølgelig også et flot opspil. Fra Andrew Julesager. Ikke meget chance for Rinde i målet. Dejligt. Finder Hedlund, som slår et indlæg, og der kommer Tavares. Fin redning. Det havde ellers været lækkert med et mål mere. Men også rigtig fint indlæg, og super fint hovedstød også. Får rigtig meget kraft på. Til gengæld går vi til pause foran 1-0. Vi skal passe på. Vi finder Hedlund i anden omgang. Oha, tæt på, at der er Falau. Der er Falu. Jeg ved ikke lige helt, hvad han hedder, men tæt på, at han kunne få en fin afslutning afsted. Oha, de spiller godt sammen lige nu. Alt for meget plads. En elendig afslutning fra Abildgaard. En chance åbner sig op, og så står den 1-1. Men altså, det er en skam. Men det er der ikke så meget at sige til. Nu må vi bare prøve at se, om vi kan generere nogle chancer for at score et mål mere. Ellers så en uafgjort mod ligaens nummer 1. Selvfølgelig ikke jordens undergang, men vi er lidt tvunget til at få nogle bedre resultater nu. Nej. Kæmpe chance. Flot redning. Finder Julesager, som bliver taklet. Desværre. Godt stået i vejen. Så det er vores tur til at angribe. Finder Dafalu, som scorer. Fint sparket ind. Og super vigtigt, at vi får en anden scoring.
Også dejligt at se ham score i sin debut. Jeg synes ikke, vi har set super meget til Arp i den her kamp, men det kan jo være, at han dukker op på et tidspunkt. En super vigtig scoring. Vi finder Dafalu. Som finder Julesager. Som scorer sit første mål tilbage i Brøndby-trøjen. Og vi kommer foran med 3-1. Super vigtig scoring. Dejligt sparket ind. OB med et forsøg. Bliver ikke for alvor farligt. Så lad os bare lige trække de sidste sekunder ud af opgøret. Kampen bliver flot af. Vi vinder på en svær udebane mod OB. Hjemmekamp mod Lyngby. Vi får 1-2 mål sejr. Men Maxsø er måtte udgå med en skade. Hvilket selvfølgelig ikke er optimalt. Lad os se, hvor galt det står til med ham. Og Maxsø er ude i 4 måneder. Det er resten af sæsonen. Og Rustad vil gerne væk. Det er måske ikke så ondt. Han har ikke rigtig spillet overhovedet i den her sæson. Heldigvis så har vi hentet nogle kompetente spillere ind, som er potentielle erstatninger i form af Medley og Vivian. Så er det tid til kvartfinalen i Sydbank-pokalen mod OB. Jeg har lavet en sekundær opstilling, og jeg tænker, at det nok skal blive udmærket. Vi får i hvert fald at se, hvordan det kommer til at gå. Jeg ved ikke helt, hvor højt pokalen skal prioriteres, men jeg tænker, at vi prøver at give det et skud og se, hvor langt vi kommer. Vi har ikke rigtig andre turneringer ud over ligaen og pokalen. Jeg tænker, at vi har et stærkt nok reservehold til, at vi godt kan klare os godt i pokalen. I sidste afsnit fik vi et godt resultat imod OB, men nu spiller vi så også med et lidt mindre stærkt hold. Og det ligner, at de stiller med stærkeste opstilling, så det bliver spændende at se, hvordan det kommer til at gå. Og der har vi vores. Vi spiller med Vivian og Medley som nogle af de nye. Så spiller vi også med Ashley Seal op foran, som er en ung spiller lejet i Wolverhampton. Så det skal nok blive spændende at se, hvordan det kommer til at gå. Fint spillet til Piper, som har fået chancen på højre midt. Og den bliver spillet ind til Dafalu, som sparker den solidt ind til 1-0. Det var ikke helt ham, jeg sigtede efter, men vi kan selvfølgelig ikke være utilfredse med en scoring til 1-0. Efter et lille kvarter. Rigtig fint løb og også en fin scoring. Skudforsøg, redden. Der er ikke sket meget i den her halvleg, det må jeg indrømme. Men jeg synes virkelig, at Dafalu, han overrasker mig positivt. Medley med et skud, og Ashley Seal med en opfølgning, og så står den 2-0. Og ikke... Ja, det var lidt underligt, det her mål, det må jeg indrømme. Men vi er selvfølgelig tilfredse. Ikke den bedste afslutning, men så der. Ej, den er svær ikke at score på, vil jeg sige. Vi går til pause foran med 2 mål mod OB. Benny! Og så kommer Piper på reposten. Står den 3-0 efter 51 minutters spil. Fin afslutningsforsøg i første omgang, og den der, den plaffer Piper bare ind uden problemer. Dafalu vinder bolden. Ind og udfordrer. Fint afslutningsforsøg. Og Benny i anden omgang.
sviler på et fint udløb. Sparker bolden væk. Så står den 4-0 i tillægstiden. Hvem var det, der scorede overhovedet? Det var Daffalo igen. Meget kluntet og heldig scoring, vil jeg sige. Men ikke desto mindre får vi en scoring. Slår et fint indlæg. Resulterer i ikke særlig meget. Og så får en score på reposten, hvis man kan kalde det det. Rigtig fint resultat. Og så bliver kampen højst sandsynligt fløjtet af. Vi vinder 4-0 med vores reserveopstilling. Ganske stort og ganske fint resultat. Og vi er selvfølgelig videre til semifinalen. Lad os tage og simulere den her kamp mod FC Nordsjælland. De ligger rimelig langt nede i tabellen og har ikke haft en fantastisk sæson. Så jeg tænker umiddelbart godt, at vi kan slippe afsted med at simulere den. Vi spiller med en rimelig stærk opstilling, dog fortsat uden Maxø, som er gået hen og blevet skadet i resten af sæsonen, hvilket selvfølgelig er ærgerligt. Men vi har selvfølgelig nogle kompetente spillere, som backup og Rusted kommer selvfølgelig ind og spiller en vigtig rolle i den her situation. Men lad os bare få simuleret den her kamp, og så se, hvordan det kommer til at gå. Jeg håber på en sejr. Det får vi også på 2 mål af Garner og 1 af Rusted. Garner på 2 straffespark ser det ud til. Interessant. Og nu er vi altså kun 4 point efter AGF på 4. pladsen, hvilket er vores absolut minimum. Det er heller ikke umuligt at hente FC Midtjylland, men de 13 point foran, så vi går efter AGF i første omgang, tænker jeg. Nu gælder der en kamp mod Sønderjyske. Vi kommer også til at simulere den her, så håber jeg på, at vi får en sejr. Vi får en 1-1. Ikke det værste, men det er selvfølgelig ikke særlig godt, når vi gerne vil hente AGF. 3 point efter dem, så det er ikke så galt. En udekamp mod Horsens, som ligger på en solid sidste plads. Det burde altså give en sejr, også selvom vi simulerer den. Får en 2-1 sejr på mål af Hedlund og Sabi. Ganske udmærket. Men nu er vi så videre i den sidste halvdel af sæsonen, hvor det er, vi ligger her. Vi ligger af point med AGF. Og vi... Hvad kan jeg sige? Vi går selvfølgelig efter at få den der fjerde plads som minimum. Der er ikke så meget mere til det. Ja, det er hvad vi kan gøre. Vi skal selvfølgelig få så mange sejre som muligt. Og det tænker jeg ikke er urealistisk, at vi godt kan få en fjerde plads så. Men når det så er sagt, så vil jeg gerne sige tusind tak, fordi jeg kiggede med på den her video. Hvis jeg kunne lide den, så håber jeg selvfølgelig, at I smider videoen et like. Og så er der ikke så meget andet, end at sige, at vi ses snart igen til en ny video. Hej, hej.